Er det? Simone, kom, vi går i cirkler. Kom. Vi skal følge cyklen på vejen. Vi skal se cyklen. Løber vi. Kom, nu går vi hjem. Kom, Simone. Kom. Kom så. Hvor er det sjovt. Simone. I der lille. Åh, hvor sygt. Prøv lige at komme her og kigge. Kom på den anden side, på den anden side. Kom på den anden side. Her. Kom herover. Nej, til mig. Til mig på den anden side. Simone, kom herover til mig. Simone, du faldet ned. Jeg sidder her. Kom, Simone, det er lygtepælen, der blinker underligt. Kom lige her. Det er underligt. Det er virkelig underligt. Au, satan. Simone, kom lige. Simone, det er faktisk virkelig underligt. Jeg tror, vi er med i Star Wars. Jeg har helt der på det. Simone, vi er virkelig med i Star Wars. Jeg tror det virkelig. Prøv lige at komme og se. Det er faktisk totalt sygt. Det er faktisk helt vildt. Lygtepælen blinker sygt lilla. Kom. Simone, du skal sgu ikke gå ind i den. Kom så. Prøv at se. Det er helt sygt. Prøv at se, hvis man gør sådan her. Er du klar at kigge dig? Det blinker helt lilla. Prøv at se. Hvis man gør sådan der, så blinker det helt lille. Ej, det er farligt. Åh, hvor er det sygt. Simone, kom. Det er sygt, vi tjekker, om der er lygtepæle under det. I morgen, så tjekker vi, om det var den rigtige. Så håber jeg bare, at det kan også se underligt, fordi hvis de er sådan noget. Så håber jeg bare, at det var lygtepælen, der faktisk var ret mærkelig. Det var det. Vi tjekker næste lygtepæle. Er du klar? Hvad er det, vi skal se? Se! Der er lygtepæl fucking også underlig, mand. Den blinker også totalt lidt af. Åh, hvor er det sygt. Simone, du skal ikke gå ind i...